Hul 9 er ikke så let at spille. Det er ikke så langt i meter, men det skal spilles langt, fordi det går op ad bakke hele vejen, og man har tit vestenvinden lige imod. Drivet skal holdes i højre side af fairway. Kommer du for langt til venstre, er der risiko for at komme out of bounds, som er træningsbanen på modsatte side af vejen. Midt i fairway ligger 2 bunkers. Slår man kort, kan det føles, som om de suger alle bolde til sig, så forsøg at spille højere om dem, og det kan være svært. Efter skoven doglegger hullet mod højre. De langslående skal spille langs eller endda over skoven og komme tæt på green i drivet. Green er omgivet af 2 store bunkers.